Så jeg har starten gået til aftens A-heat på 3000 meter. Vi skal se fra Amager AC, Thijs Læsø. Fra Blomstrødløverne, Gustav Mørk. Fra Sparte, Richard Dion Jensen. Fra Nørrebro, Thomas. Jonathan er ikke stillet til start, og har lige fået ud med min øretøj, desværre. Fra Nørrebro, der skal vi se Rasmus Jessing. Fra Nørrebro Running, der skal vi se Christoffer Møllekopf. Fra Aarhusværn AC, skal vi se Hjalte Dalsgaard. Fra Sparta, der har vi Victor Isak. Fra Jessing GI, Jonas Levi. Fra Nørrebro, Thomas Bro Pedersen. Og en klubkammerat, Frans Pedersen. Og endnu en klubkammerat, Rasmus Vincent Jensen. Og endnu en klubkammerat fra Nørrebro, Martin Paolo K. Fra PSF, Mohamed Hersen. Det er helt i orden. Vi ses på torsdag så. Come on!
I'm looking for my bib for the 2011 race.